nogle år siden. Om det er gået helt galt, eller om det er blevet meget fedt. Det er altid sådan lidt hit og miss, når jeg laver sådan en board her. Jeg tænker faktisk, at vi starter med at gøre det her rail rødt. Og det forestiller jeg, hvis den der kant, den var rød hele vejen. Jeg er ved at løbe tør for maling. Det faktisk ser virkelig godt ud. Shit, man. Jeg synes faktisk, det er blevet meget cool. Det er det sidste. No. Det er løgn, mand. Hej så alle sammen, og velkommen til Næstved Skatehal. I dag der skal jeg male lidt, og jeg har også undervist, og jeg skal faktisk undervise lidt mere, og jeg skal holde en fest i aften. Men lige nu har jeg et lille hul i skemaet, det lyder lidt mærkeligt at sige, men jeg har også et skateboard, et blankboard, og det tænker jeg, at jeg vil lave et eller andet design på, og det vil jeg ligesom tage med på rejsen, så skal vi ikke gøre det? Jo, det skal vi. Hvorfor spørger jeg overhovedet? Selvfølgelig skal vi det. Vi har en hel masse spraydåser her i Næstved Skatehal ude på vores lille lager. Så jeg tænker, at vi godt kan lave noget fedt. Men noget jeg godt lige kan lide, det er lige at slibe overfladen, sådan så malingen sidder lidt bedre fast. Så lad os lige starte med det. Tørn for nogle lækre skud. Jeg var sådan lidt, hvilket slags design skal jeg lave? Så jeg har selvfølgelig taget lidt inspiration nu. Det kan man jo gøre ud fra skatehallen. Man kunne lave noget af det her, så ville man skulle farve med blå først, så sort bagefter, I don't know. Det her har jeg lavet for nogle år siden, hvor man ikke rigtig kunne få zero boards i Danmark, så lavede jeg mit eget. Men det er jo så bare at starte med at male sort, og så ligesom lægge en stencil på, og så male en anden farve ovenpå. Og for at være ærlig, så har jeg ikke rigtig nogen idé om, hvad det er, jeg gerne vil lave lige nu. Men derfor så kan det jo godt være, at der er en farve, der er lidt mere spændende end de andre. Skulle man have sådan lidt rød-agtigt, det kunne faktisk være meget fedt. Vi har meget af sådan en lyserød, eller den er sådan lidt frygtløs farvet, og jeg er jo helt vild med frygtløs. Det kunne godt være, at jeg skulle lave noget med noget pink på et skateboard. Det tror jeg aldrig nogensinde, jeg har prøvet før. Nu gør jeg bare et eller andet. Så jeg skulle lige maske på. Jeg tænker, som udgangspunkt, så starter jeg lige med et meget tyndt lag, så det er sådan lidt gennemsigtigt. Men jeg lader det lige tørre, og så skal jeg faktisk i gang med en arbejdsopgave. Det her rail bag mig, det har set sådan ud i et godt stykke tid nu. Det ser sådan lidt slidt ud, det er ikke sådan helt blevet malet fra sidst, da vi havde det, så det skal jeg have gjort noget ved. Altså nu er jeg jo ikke maler, men jeg tænker en god idé, det er lige at preppe, så man ikke får malet på noget, man ikke skal male på. Okay, det virker for. Jeg troede, det ville se sådan lidt fæsen noget, jeg ikke kunne åbne den, men okay, det kunne man godt. Lad os få tapet det her fast på jorden. Meget zoomet ind, er det ikke? Hold kæft, men det tager længere tid, end jeg lige troede at lave sådan noget prep work. Det er mega nederen det her. Nu har vi haft blåt tema i vores skatehal i meget lang tid. Så jeg snakker lige med min kollega. Jeg tænker faktisk, at vi starter med at gøre det her rail rødt. Og lave vores street-sektion mere rød i det. Men inden vi gør det, så giver vi lige mit skateboard endnu et lag. Jeg skulle lige finde det. Jeg ved ikke helt, hvad det er, jeg har gang i. Wow, der røg et ben af. Shit. Oh my god. Jeg har prøvet at lave sådan lidt striber. Altså, jeg ved ikke, om det bliver godt. Jeg har lavet rigtig mange hjemmelavede boards. Så vi må bare se. Altså, det kan muligt blive helt skidt. Den farve rød, som jeg har valgt til railet herude, eller som min kollega faktisk valgte, klog, skud til dig. Det er sådan lidt sejere rød, end den jeg lige har sprayet på min board, så jeg tror, det kunne komme til at se virkelig fedt ud. Det går sgu da fremad, men der var næsten ikke noget tilbage i den her. Og nu er den nærmest fuldstændig tom. Jeg gider ikke mere. Noget jeg har lært af at male det rail der, det er, at sådan en maske her kan blive vildt varm. En anden ting er, at jeg skal åbne døren næste gang, så vi kan få lidt udluftning. Det gør jeg faktisk nu. Jeg har også lært, at det er virkelig svært at spraye sådan nedenunder. Men ja, der er nogle små steder. Det kunne være blevet gjort bedre, men
Jeg er heller ikke maler. Jeg er også med. Hold da op, jeg skal langt ned. Okay, det er blevet tid til at lave designet, der skal være på skateboardet. Jeg ved ikke helt, hvad det skal være endnu. Det er ikke den bedste start, kan man sige. Malertape. Jeg lige tænke mig om her. Hvad fanden vil jeg lave? Ej, og så kan den selvfølgelig ikke klippe. Oh my god. Ej, nu stopper den. Den vil faktisk ikke klippe nu. Totalt disaster. Ej, ved I hvad? Det blev faktisk meget pænt. Det er status so far. Så. Det var det. Så det vil jo så sige, at der hvor der er tape nu, og det der lille stykke sandpapir, som jeg tænkte kunne være et godt centrum, det er jo det, der bliver den farve, som boardet er nu. Jeg tænkte lidt at lave noget mærkelig outline, så derfor så starter vi bare lige med at bruge en mørk farve. Lige nu giver det måske ikke så god mening, men det håber jeg, det kommer til. Lad os lige tjekke, om det røde rail er ved at være tørt. Hvis I gerne vil se en fuld day in the life for mit arbejde her i Næstved Skatehal, så skriv lige ned i en kommentar, så kan det være, at jeg laver en day in the life en dag. Her har vi det jo. Det ser ikke tørt ud. Jeg overvejede lidt at male den her hopper også, altså bare metalkanterne rundt om, også røde. Jeg har bare ikke så meget rød tilbage, men så igen, det ville være meget mindre maling, jeg skulle bruge, og det ville se fedt ud. Bare lige forestil jer, hvis den der kant, den var rød hele vejen. Det vil faktisk se virkelig godt ud. Især nu, hvor railet er blevet rødt. Okay, det overvejer jeg virkelig. Det eneste der, det er, at jeg er i tvivl, om jeg har nok rød maling. Men så igen, jeg har en anden rød, men det kunne bare være fedt, hvis det var den, der hed Code Red hele vejen rundt. Det er også skud ud til Dansk Videomagasin, der lavede skatefilm i gamle dage. Nu går vi ind og henter malertapen, og så begynder jeg at klistre det lidt på, så vi potentielt kan begynde at male. Fordi mit board her skal alligevel ligge og tørre lidt, inden vi kan lave det næste skridt. Noget andet, jeg virkelig gerne vil male herude i fremtiden, og som vi er flere, der gerne vil, det er at male vores træramper. Især den her del, den har fået meget vand, og er sådan lidt grim at se på, ikke? Det kunne være mega nice, men vi starter altså med metallet. Der røg en hel malertape, mand. Der røg den anden malertape, sgu. Det eneste, jeg kunne finde, sådan meget, meget tynd malertape. Så sådan lidt, hvordan pokker jeg kommer til at gøre det her. Jeg skal ikke bruge den hele nemlig, jeg skal jo stadigvæk have noget tilbage efter. Jamen prøv at se det der. Jeg kan godt lige give den en til. Jeg vil hellere bruge lidt for meget malertape, end at svige for meget, når jeg maler. Nu giver vi det et skud. Jeg er ved at løbe tør for maling. Shit, man. Jeg håber, jeg lige har nok maling. Men det lyder det ikke som. Lige det sidste. No! Det er løgn, mand. Man, det sidste stykke inde ved væggen der, det må altså lige blive med en anden rød. Det tror jeg ikke rigtig, man lægger mærke til. Fint, jeg gider ikke mere. Det må bare blive sådan. Ej, der er flere steder der lige. Der er næsten heller ikke mere af den her rød, men den havde også en anden nuance, så jeg proppede en lille klat på sådan her omkring, og man kan faktisk godt se det. Men jeg gider ikke male mere, udover mit board selvfølgelig. Men der er blevet malet rail, der er blevet malet hopper. Det må altså være fint lige for nu. Nu tror jeg, det er tid til at få lavet min outline i dag, så jeg skal faktisk bare have lagt noget ny malertape på. Så tror jeg har fået lavet et eller andet, der er nice. Det er sådan her, det kommer til at se ud nu. Forhåbentlig bliver det bedre, når vi lige får lagt baggrundslaget. Og jeg havde lidt tænkt på orange. Det synes jeg er en ret fed farve. Ja, det tror jeg skulle vi gøre. Det er en sygt tynd orange af en eller anden grund, så jeg lader det lige tørre lidt, og så går vi ned og giver det et lag mere. I mellemtiden kan vi jo lige tjekke på det andet. Altså jeg ved, at hopbanen ikke er 100% tør, men noget, der er rigtig satisfying, det er at fjerne det der tape. Så det kunne vi i hvert fald gøre, men jeg vil godt lige se, om railet var blevet helt tørt. Ej, jeg kan se, det ikke er helt tørt. Det er tørt her på siden. Her på siden kan jeg røre. Kan jeg overhovedet se det? Jeg kan ikke se, hvad jeg filmer. Det er lidt mærkeligt. Det er jo... Den er tør der. Okay, jeg ved godt, det så lidt underligt ud. Nu hiver jeg det der tape af.
jeg skulle begynde at rydde lidt op her, og så kan vi gå ind og give næste lag på det orange board. Sindssygt. Jeg er godt tilfreds med resultatet, og nu skal jeg ikke arbejde længere før klokken 4. Hvad er klokken nu? Klokken den er 10 minutter i 3. Så jeg har lidt over en time til at arbejde på mit eget board derude. Det går vi i hvert fald lige ud og giver et lag mere. Så ved jeg ikke, om jeg bare skal slappe lidt af, fordi jeg har trods alt været her siden klokken 9 i morges. Og jeg får først fri klokken 10:30, tror jeg. Det bliver en lang dag, men jeg elsker at være i skatehallen. Så det gør nok ikke det helt store. Jeg føler, jeg burde give det et lag mere, når det her det lige er tørt. Jeg føler ikke, at det er kommet sådan hele vejen igennem. Men så igen, altså det ser også fedt ud. Og jeg glæder mig bare så meget til at se designet. Om det er gået helt galt, eller om det er blevet meget fedt. Det er altid sådan lidt hit og miss, når jeg laver sådan en board her. Ja, vi giver det lige lidt tørtid. Der er faktisk noget andet, jeg kunne gøre. Jeg tænker, at vi sætter sådan en varmeblæser her til at puste luft på boardet, så det tørrer lidt hurtigere. Det eneste, der er farligt ved det, det er, at den kommer til at puste luft på boardet, og hernede er der vildt meget støv, så det skal helst ikke sætte sig på våd maling. Men jeg vil også gerne have, at det tørrer hurtigere, så vi gør det. Hallo? Så er der altså gået lidt tid. Nu er det så småt tørt, og jeg tænker, nu får det sidste lag. Hvor jeg glæder mig. Sidste tørretid. Sidste lag er tørt. Nu fjerner jeg malertapen. Hvor jeg glæder mig. Hvor bliver det nemmest lige at tage fat? Det er nok i midten faktisk. Okay. Let's go. Sådan der. Nu sker der noget. Okay. Lige nu ser det sådan lidt naziagtigt ud. Det er ikke så godt. Jeg synes faktisk, det er blevet meget cool, men det var det for den her video. Jeg håber, I kunne lide den, og så I måske snart ser mig skate det her board. Indtil den næste video her på kanalen, så håber jeg, I har det godt. Vi ses!